Hold sammen, i dag der sidder vi simpelthen herinde på min server. Jeg spurgte i sidste video, om jeg skulle lave en ejerserie herinde på min server. Og der var 66, der svarede på det spørgeskema. Og 92% af jer svarede, at eller sagde, at jeg skulle lave den. Eller svarede ja, hedder det. Og det har jeg så tænkt mig at gøre, for jeg havde tænkt mig at gøre det uanset hvad. Men så er det da endnu federe at gøre det, når folk gerne vil have det. Så det er mega nice, og jeg har stadig Overworld på, fordi at det er lidt irriterende. Jeg ved ikke lige, hvad den laver. Men jeg skal vise den lidt frem, fordi den åbner nemlig i dag klokken... Hvad nu skal jeg lige huske, hvad det var. Det var klokken 19, og jeg kom til at streame på det tidspunkt, så holder jeg opdateret, eller vi kommer til at åbne den. Eller hvad hedder det, vi åbner nok ved 19, klokken 19, og jeg streamer fra klokken 18.30. Så jeg er på 18.30, og så kommer vi, kan I komme herind og hygge sammen med os andre. Jeg skal lige have lavet noget færdigt, og så er det egentlig bare det. Men jeg tænkte lige, i den her første video, der vil jeg vise lidt rundt på serveren. MCA Gaming, eller August, eller Gustenberg, eller han hedder meget. Han har mange navne, så I kan gå ind og tjekke hans video, hans kanal. Han har vist også lavet en video derinde. Hvor han viser lidt frem herinde. Så det er mere nice. Nu optager sig torsdag, men den her video kommer så ud fredag. Og han har så lagt den ud ved onsdag, eller det ved jeg ikke. Men vi skal i hvert fald kigge lidt på min server og se hvordan alt står til og sådan noget. Og hvad jeg mangler, og ja. Det tænker jeg bare, vi gør nu. Så hvad fanden? Der er kommet et eller andet her. Ja, det ved jeg ikke hvad. Det er sikkert August. Men når man joiner, så hvis vi lige skal sætte spawn her, så er der et hologram, og så står der også stars, eller lige sådan nogle af dem, eller bare, det er faktisk alle. Og så står der her, velkommen til WorldsPP, og så jeres navn. Det der er en KitPP server, og vi håber, at du kommer til at føle dig godt til rette. Er du ny, brug /kit og /inf. Jeg gad ikke lige bruge info, fordi der er noget andet, der går over det, eller sådan noget. Der var sådan noget til World eller der gik over det, så det bruger vi ikke. Så vi bruger bare /inf. Og så er der information om serveren. Den er hjemmesiden, det er rollerspp.dk. Og butikken er rollerspp.bycraft.net og teamspeaktest.rollerspp.dk. Og så står der, hvor mange der er online. Og IP'en til serveren, den er rollerspp.dk, ligesom hjemmesiden. Og yes, der er så også forum derinde på hjemmesiden. Hvis vi lige prøver at skrive /kit, så kommer den her menu op, fordi at jeg er OP. Men hvis I nu var normalt, så vil den her menu komme op for jer. Hvor I kan tage kit special og kit pp. Kit special, det er sådan lidt diamond armor og lidt. Og kit pp, det er bare fuld jern med diamond svær, sådan her. Og så er der elite. Det er vores storage rank. Så er der ultra, og så er der kommer king, som er den bedste rank. Vi kan lige tage de gode kits her. Det er det her, det er sådan lidt, ja, prot 2 og prot 1. Vi regner med at lave, hvad hedder det, kitsen om på et tidspunkt, fordi at der er nogen, der skal, vi tænker på at give lidt fire aspect til nogle af kitsene. Vi kan faktisk godt lige tage kit elite 1 her. Det er sådan bare kit special, du får bare sådan hele tiden. Og så kit ultra, der er der prot 2, fuld prot 2, og så noget 3, og så nogle gaps, og sharpness 2 og power 2. Så kit, det er, nej, ultra 1, det er næsten fuldt diamond armor. Og så kit, så kan jeg nok regne ud, hvad kit king er, eller kit king 1 er. Så er der noget prot 4 her, og lidt gaps og sådan lidt. Der regner vi ikke i far aspect her på et tidspunkt, tror vi. Selvom vi synes, kittet det er pænt OP i forhold til, hvad man får, når man er normalspiller. Men så er der fuldt diamond armor her, så man kan gå og pp lidt med, fordi så kan man bare være sejre end de andre eller noget. Og så er der også /inf. Det er vores informationsmenu. Og som jeg har brugt lidt tid på at lave. Oj, shit, nu kan jeg tage ud af den. Der kan vi se informationsserveren om vores staff team og om YouTuber han. Kommandoer og så ansøg. Ja, og så har jeg ikke lige lavet de her to her. Dem skal jeg lige have lavet på et tidspunkt. Jeg tror jeg kan gøre det inden serveren åbner. Det ved jeg ikke lige. Jeg skal lige finde ud af det. Men hvis vi går ind på serveren her, så er der links til de der ting der. Det er egentlig bare det der står her. Forum.rollerspp.dk. Ja, okay, det er det vist også. Jo, det er det. Den kan man også bruge for at komme ind for vores forum, eller bare hjemmesiden. Men så hvis vi går tilbage, så kan vi se vores staff team. Der er altså mig heroppe, som er ejer, så er Gustenberg her, som head admin. Og så er Chokoladebamse 0 som moderator, og så er der T-manden, som hjælper.
Jonas B5, han bliver byer i stedet for hjælper. Sådan, det skal jeg lige have noget. Og så er der YouTuberen Peter, der kunne mig. Og Gaming, så der kommer flere, hvis at, hvis vi får nogle flere YouTuber ind. Så er der kommandoer. Der står en lille række af kommandoer, du kan. Slash CA, det er vores auktions. Og så er der report og buy, for at købe ting for rigtige penge. Og så er der vores regler og kits. Og så hvis du ansøger her, så skal du have 500 subscribers. Jeg ved ikke, om vi sænker kravene den. Og så cirka 300-400 visninger og lave en video mindst hver anden uge. Nu når jeg er selv YouTuber og ved, hvordan det er, så gider jeg ikke, at have, man skal lave en video hver uge, fordi at jeg synes sådan lidt, ja, det behøver man ikke. Og så tilbage, og så har vi ikke lavet flere her. Der er en anmeldelse, hvor man kan give en anmeldelse af vores server. Tror jeg, vi skal lave sådan lidt. Vi kan lige vise auktionshuset her. Auktions-Anna. Der kan du så tænke til selv, hvis jeg nu tager et, hvis jeg nu tager Kit King her, ikke, sådan der. Og så vil vi gerne af med vores diamondsvær her. Så siger vi lige CA, sell, og så vil vi gerne sælge det til, hvad skal det gå for? 300. Så står der, jeg ved ikke lige, hvorfor det fucker op med det der, der, men det er lidt træls. Så kan vi gå ind i auktionshuset, og så er den der simpelthen. Så står der køb her, ja, det er lidt mærkeligt. At der ikke står med A og alt det der og sådan noget. Øj, der er en fejl herop. Der står C. Det var ikke lige. Det skal ikke hedde auctionhuset. Nå, men så kan man så klikke her. Så du kan købe din egen ting. Oh my god. Nå, men ellers så kommer der i hvert fald sådan en menu op, hvor at du kan klikke ja til at købe det og sådan noget. Så kan vi, hvis vi går herind, kan man ikke shift klik. Du har en af dine ting, der er okay, en admin, det er fordi, at jeg er OP. Men det der vil så stå for at være, eller ja, så kan man så gå over og overføre det, og så kan du få dine ting igen. Så er der vores regler her. Dem skal jeg lige have skrevet lidt mere på. Ja, det er bare regler. Dem, husk at læse dem. Og så er der Head Casino. Det har jeg lavet. Det har jeg selv lavet, eller sådan. Jeg tænkte, der skulle være et eller andet, sådan et eller andet specielt herinde. Så lavede vi sådan en Head Casino, hvor det koster 150 at prøve, og så kan man så prøve. Så vandt vi så 500 der. Det var heldigt. Ret heldigt. Så vandt vi så 260 våben, men får bare profit her. Øj, ja, okay, så kommer alt det dårligt der. Så kan man bare, vi vandt jeg faktisk jackpot der. $1000 jackpot. Easy. Så er der topkills her. Her kan man se, hvem der har flest topkills. Og så har vi en bug med, at scoreboardet, den tæller kills, flere kills, end vores topkills gør. Så hver gang du får noget i en som er derovre, så tæller det ikke med topkills, men så tæller det med scoreboardet, og det er sådan lidt. Men man skal gå efter den her, synes jeg. Jeg har så 1 kilo, jeg har 4 derude, fordi jeg har fået 3 ind i 1. Her er der bytterum. shit. Nå, okay, jeg troede lige, det var en eller anden blok, der ikke skulle være der. Men så kan du så gå hen og så bytte ting for med dine, hvad hedder det, venner eller sådan et eller andet. Så er der events her. Dem kan I få se, når vi åbner serveren. Ja, der er nogen, hvis I så med stream, så kan I så gå ind og se, hvad det var derinde. Men det må I selv gøre. Jeg gider ikke spoil det. Så er der her Elite Rank, så kan du se, hvad det giver af for nogle kits. Hvad kittet er. Og her skal jeg lige have skrevet, hvad man får adgang til og sådan noget. Så er der Ultra Rank, den har jeg ikke lavet færdig nu. Og King Rank, den har jeg ikke lavet færdig nu. Så er der Spawn Cap, lige med Kick. Yes. Og så er der Ender Chest, selvfølgelig. Så er der Synthet Drop. Det er meget nice, fordi der er mange, der har Beacon Drop. Og så tænkte vi, at vi skal lave noget, som andre ikke havde. Så er det simpelthen blevet til TNT drop, så hvis vi skulle slash TNT start. TNT drop start om 5, 4, 3, 2, 1. Et sekund. Det skal være T der. Eller hvad? Nej, det ved jeg faktisk ikke. Jeg kan ikke huske det. Nå. Så dropper den sådan ned og starter, så den dropper cirka 2 stacks. Så er der 1v1 her. Nu har jeg så ikke lige taget en smurf ind. Det var sådan lidt dumt. Men så kan du så vælge, hvilken arena du vil til. Og join til fældig arena. Normalt shop, her kan du sælge og købe ting. Donate shop længere fremme. Her kan man så købe ting og alt muligt. Det kan I selv gerne kigge på. Og så er der missioner herinde. Dem har jeg så lige taget. Men så skal man så dræbe 50 spillere og 10 spillere. Så får man nogle penge for det. Og så er der faktisk egentlig ikke så meget mere. Der er sådan lige ud over mappet selvfølgelig. Jo, der er slash report. Så hvis vi prøver at reporte mig, det kan man ikke.
hvad siger vi? Vi siger test 1. Så nej, vi skal reporte ham for cadaver, speedhack, går på vand. Speedhack i, det ved jeg ikke. Går på vand, eller Jesus hack hedder det også. Flyhack, og så er der autorammer, så kan man også mute for grim sprog, eller anmelde for grim sprog og spam. Så kan man for eksempel anmelde ham for autorammer. Du har reported test 1 for autorammer. Så kan man skrive rap, tror jeg der er, glædelse. Rap C. Ja, så kan man så se sig selv. Altså, men det er vist kun admins, der kan se det på andre spillere end en selv. Der står så autorammer 1. Og så hvis der står none med kill hour. Og ja, så hvis vi prøver at reporte dem igen, så står der på, der står 1. Ja, godt. Med kill hour. Hvis vi skal også ind igen, så skal jeg lige se, om der er nogle flere kommandoer, vi kan tjekke u. Der er også bit, jeg ved ikke, om vi sælger, om vi laver det om med slags bit, fordi jeg ved ikke lige, hvor relevant det skulle være. Ja, det ved jeg ikke. Selvfølgelig, hvis I har lyst til at komme med nogle forslag, så kan I gå ind på vores hjemmeside, roleplaypeter.dk, og så kan I skrive en idé derinde, eller ansøge om hjælper, eller... Hvis I har fået band, så kan jeg også skrive en unbanned ansøgning, men den skal bare, der skal være lidt krudt på, eller sådan lidt kød på, eller så gider, eller så føler vi ikke rigtig, at man gider at blive unbanned. Så er der lidt secrets i mappet, der er ikke så mange igen faktisk. Nej, nu er der et eller andet i skuden, kan jeg slet ikke huske det. Men jeg tror sådan set, det var det fra serveren egentlig. Jeg skal lige se, om der er noget, jeg har glemt, fordi at, man kan nemt glemme et eller andet. Selvfølgelig, der kan skrive /YT, nej, man skriver /YouTube. Så kommer ansøg op her, og sådan noget. Det er ret fedt, synes jeg, og yes. Der var et eller andet, jeg ville. Jeg kan slet ikke huske det nu. Nå ja, bye. Så er bye. Vi kan lige tage på /bye. Jeg har ikke lige addet nogle andre ting, man skal kunne købe. Jeg har heller ikke lige ændret de her kister til noget andet, men det skal vi lige have gjort. Og der er simpelthen King for 200 kroner. Vi synes, det er en rimelig pris, fordi at, det er den bedste rank, og den er altså ret god i forhold til normale spillere. Så er der Ultra, den koster 100 kroner, og så er der Elite for 50 kroner. Så der er lidt for enhver smag, at man kan købe, fordi på den gamle så havde vi kun én rank, og den kostede 75 eller 150, kan jeg helt huske. Men det var bare, det er lidt federe, når der er flere ranks, også hvis at nogen vil gerne betale mange penge, og nogen vil gerne betale ikke så mange penge. Så, det tror jeg, det var det. Det tror jeg sgu. Jeg ved ikke lige, om der er mere, der skal lige se her. Der er ikke lige mere. Jeg skal også have lavet en staff menu, hvis man skal også have staff, så kommer den der bare op. Åh, jeg kommer til at tage et screenshot. Yes, og der er vist, man kan skrive top kills. Så kan man så se, hvem der har flest kills. Det er Spire, der ligger på toppen, og så to af hans venner. Så Fiskeren ligger på 4. pladsen, og Gusten han ligger på 5. og så ligger bare dem med et kill her. Og så er der selvfølgelig Venemin, men ham kan I gå selv ind og tjekke, vi åbner for eventet sådan lidt. Jeg ved ikke, om vi gør det på dagen, eller hvad vi... Men husk at komme ind, og og se min livestream. Jeg kommer til at livestream, hvad hedder det, klokken 18:30, og så åbner vi cirka ved 7-tiden, tror jeg, eller sådan et eller andet. Det kan være, det bliver før, det ved jeg ikke, i hvert fald senest klokken 7 kommer vi til at åbne serveren, og så livestreamer jeg fra 18:30. Jeg planlægger den allerede nu fra torsdag, så I ved det måske allerede, hvis I har set det. Ellers vil jeg bare sige tusind tak, fordi I gad med i den her video, og skal vi se, om vi kan ramme 30 likes på den her nye serie. 30 likes for den her nye serie, fordi vi skal ikke sætte så højt ligesom på OP-prisen, fordi den er sådan ligesom i gang. Nu skal vi lige se, om I gider at se det her. Selvfølgelig næste gang, så kan det være, at vi kan lave sådan noget med, at jeg tror ikke, vi skal lave sådan en separat video til at finde hackers, fordi at eller en separat serie til det, fordi at det er ikke så stort, ligesom hvis man havde sådan en eller anden, hvad det skulle være, en prison server eller et eller andet, så er der ikke så meget og hvor man kan kigge hen. Nu er det bare sådan et stort åbent, og så finder man en hacker, hvis man finder en hacker eller sådan noget, så er det ret nemt at spot. Og så skriv ned i kommentarerne, hvad vi skal lave herinde, og selvfølgelig kommer jeg måske til at, jeg ved ikke, om hvis I gider se script
ting videoer, hvor jeg laver noget i noget script i Minecraft. Det kan også godt være, for jeg kunne godt tænke mig at lave lidt mere inden for min server. Eller om vi skulle, hvis vi nu skulle lave nogle, hvad hedder det, nogle flere NV1 maps, eller et eller andet, eller vi skulle bare add et andet. Jeg er ikke så god til at bygge, by the way, så det kommer nok ikke til at ske, at vi skal bygge herinde, men så i hvert fald sætte et eller andet med plugins op, eller sådan et eller andet. Men ellers vil jeg bare sige mega mange gange tak, fordi du så med i den her video, og så nu har jeg sagt det, men se om vi krammer 30 likes i den her video. Det kan i hvert fald være mega nice, fordi vi starter en ny serie, så vi ikke kun har OP Prison. Men de her videoer, de kommer sådan en gang, ved jeg ikke. Jeg ved ikke lige, jeg finder lige ud af, hvor sjovt jeg synes, de er at lave og sådan noget, og hvor lang tid det tager at lave dem og sådan noget. Ja. Yeah. Men ellers vil jeg bare sige mange gange tak, mange gange for I, eller nu fucker jeg outroen op her. Ellers vil jeg bare sige tusind tak for I så med, og så ses vi i min næste video. Hej hej.